det for noget med dig og Francesca? Hvor fanden er I blevet uvenner? Spørg hende. Nej, spørg dig. Jeg gider simpelthen ikke at snakke om det, fordi det er sådan noget tøse og lideri, og det gider jeg ikke at være en del af. Det er du, hvad? Det må hun sætte det. Du er der en del af. Der skal to til at skændes. Jeg gider ikke være en del af det. Det er du. Hun er da ked af det. Christian der fra Sønderborg, ikke? Ja. De er jo fjender på Facebook, ikke? Så fik jeg dem jo, ja, de var. Så fik jeg dem jo flyttet sammen hjemme hos mig, ikke? Nu. Det er ingen problem. Kender du ikke Susanne Walsh fra Facebook? Nej, du er ikke blandet det meget. Nej, det ved jeg godt, men hun sad jo altid og svinede min dag til, ikke? Som jeg ikke engang kan snakke om på kamera. Men er du kommet? Jeg vil lige sige... Er du snart færdig? Hvad? Nej, ikke med den bog der. Nej, for jeg har et meget større projekt. Det kan jeg lige snakke om. Men jeg er også ved at lave en udstilling på Langelandsfortet. Og det er om dengang, jeg var KGB-agent. Ifølge Ekstrabladet, ikke? De satte mig på forsiden, ikke? Som Sovjetunionens største KGB-agent. Museum. Og det sidder jeg faktisk og interviewer om næste uge. Så der sidder jeg og forbereder lidt om det.